Subscribe. Jeg er inde i Blade Ball endnu en gang, og det vil være en lille bitte smule tid siden, men alligevel er det faktisk ikke så lang tid siden, og jeg kan se Spy faktisk inde i den samme bane som mig lige nu. Det er en lille smule sejt faktisk, fordi Spy han sidder ret meget FK. Jeg ved ikke, om man kan kalde det sejt så. Altså, det er faktisk overhovedet ikke sejt. Spy han sidder bare FK i den her verden, og det er en super, super mærkelig verden, fordi alle er stort set danskere. Jeg ved ikke helt, hvad der sker, men det er i hvert fald virkelig, virkelig sjovt. Vi nåede aldrig nogensinde at få det der seje ability, som man kunne få her i den sidste video. Så jeg ved ikke helt, altså vi kan ikke rigtig nå at prøve det i dag, fordi at jeg har ret umuligt ved at komme op på 3000 coins, det tror jeg. Men mindre I derude, I gider at hjælpe. Fordi, at hvis I køber noget merchandise på min Roblox-gruppe, så er det jo altså sådan, at man altså støtter mig. Så det er, at jeg måske kan bruge nogle flere Robux på videoer og sådan noget. Så gå ind og tjek min merchandise ud. Der er altså Koala T-shirten, som jeg altså også har i virkeligheden. Den er altså uden på min Roblox-gruppe, og den får i alle mulige forskellige farver. Så du kan få lige præcis din yndlingsfarve. Det er i hvert fald en mega, mega fed måde at gøre det på. Og ja, så håber jeg, I vil tjekke det ud. Okay, vi har allerede fået 2 kills. Hvad sker der lige for det? Vi får bare kills på kills på kills. Altså, hvad sker der lige? Nej, han gjorde så sygt, at han ramte mig selv. Hvad? Jeg dræbte mig selv? Nej, det er overhovedet ikke sjovt, det der jo. Nå, men imens vi lige står med den her mega fede baggrund, så kan jeg jo lige fortælle jer, at der jo altså er meetup den 30. september i Rødovre Centrum. Og hvis I kommer, så skriv lige ned i kommentarfeltet. Det er i hvert fald mega, mega fedt. Det er altså meetup med Judex og jeg. Man kan komme fra 14 til 16, og det kommer til at være det fedeste meetup virkelig. Altså, man kommer til at kunne stille spørgsmål, og man kommer til at kunne tage billeder med os for autografer. Og ja, det bliver bare et super, super fedt meetup i hvert fald. Og vi håber selvfølgelig på at se så mange af jer som overhovedet muligt, fordi det kunne være herfedt. Oh my god. Der er godt nok også mange i den her bane. Prøv lige at overveje, det er bare alle sammen danskere det her. Jeg tror synes alle de her nede, det er danskere. Der er ikke en eneste fra andre lande. Det er også lidt crazy, men der er også kun 12 minutter til vi kan spinde på hjulet. Okay, så kunne det godt være, at vi bare skulle vente på, at vi kunne spinde på hjulet. Så kan det godt være, at vi vinder det i dag. Altså, chancen for det er ret lille, ikke? Men det kunne godt være. Altså, det kunne være, at vi vandt det. Måske. Åh, der kommer bolden. Lad os se. Okay, vi løber bare rundt efter bolden. Jeg ved ikke, hvorfor vi gør det faktisk. Altså, det er ikke ret dumt egentlig. Altså, man skal jo nok holde afstand til bolden. Lad være med at komme for tæt på. Man skal kun komme tæt på, når det sådan giver mening at gå tæt på. Hvis der er personen, når en selv bare har skudt tilbage mange gange, frem og tilbage, så giver det mening nogle gange bare at gå tættere på. Oh my god, den der bold der, det er alt for højt oppe. Det er alt for højt oppe. Men okay, vi har styr på det. Vi har fuldstændig styr på det. Jeg kan se forresten, at I derude har taget mega, mega godt imod de her videoer. Så det er derfor, jeg altså bliver ved med at optage det. Fordi I derude, I virker til rigtig, rigtig godt at kunne lide, når jeg spiller Blade Ball. Og det er også et sindssygt populært spil. Altså lige nu, når jeg spiller det her lige nu, så sidder der 250.000 mennesker og spiller Blade Ball ind i Roblox. Og det er ret crazy, at der er så mange mennesker, der spiller det samme spil. Det synes jeg godt nok. Især fordi, at Blade Ball, det, altså jeg var jo ret hurtig inde i det, synes jeg. Der var ikke så mange igen, der spillede det, da jeg spillede det første gang. Det var sådan 20.000. Og nu sidder der 250.000 og spiller det. Det er lidt vildt. Men det betyder også, at jeg skal fremstå som en af de gode til spillet, ikke? Så nu er vi lige nødt til at være lidt halvgode. Vi skal være en lille bitte smule gode. Okay, bliver jeg ramt nu? Hva? Nej, jeg kunne ikke se, hvor bolden var. Hvad? Jeg endte på bolden. Jeg prøvede at snurre rundt og alt muligt. Jeg kunne bare ikke finde bolden. Ej, det er den mest nederen død, det der. Nå, men så i mellemtid kan vi hurtigt prøve at åbne nogle seje svær. Kan vi lige få nogle seje svær? Fordi det fik vi altså ikke i sidste video. Og jeg er simpelthen nødt til at få et sejt svær. Det er godt nok. Kan vi ikke lige få et legendary svær? Altså, skal jeg virkelig være uheldig hver gang? Skal jeg virkelig være uheldig hver gang? Jeg vil bare gerne være heldig for en gang skyld og få et eller andet mega, mega fedt svær, som jeg kan bruge. Og battle axe, den har vi i forvejen, så vi får bare halvdelen igen. Det er ikke helt det værd. Det er virkelig ikke helt det værd. Det er det ikke. Okay, kan vi lige få noget? Holy Axe! Nej, det var tæt på, hvis jeg havde fået Holy Axe, ikke? Det kunne være her sejt. Jeg gad godt have sådan en Holy Axe. What? Nej, hvad får vi nu? Nej, plunger. Åh, jeg troede, vi fik Trident. Åh, det kunne også have været sejt. Det er den fra Minecraft, jo. Vi kunne have fået en Trident fra Minecraft. Nej, okay. Windforce, den er også fed. Altså, jeg synes bare, alle de der svær, de er fede. Alle de legendary svær, de er her fede. Men jeg har også synes, ingen af dem stort set. Nej. Jeg var millimeter fra at få et legendary svær. Kan vi så ikke lige få det nu? Et blocky svær, det har vi i forvejen. Hvorfor får vi alt det, jeg har i forvejen? Altså, kan vi ikke bare få noget bedre, end det, jeg har i forvejen? Har jeg noget mere legendary? Eller noget mythic? Altså, en mythic, det kunne også være sejt. Men der tror jeg, der er sådan 0,1% chance. Er der ikke det? Nå. Er der overhovedet mythics? Jeg ved ikke, om der er mythics. Det kan godt være, det er et andet spil, jeg tænker på. Åh nej, nu starter spillet! Okay, og vi kan ikke rigtig defende os selv, så længe vi har den her menu åben. Så der, nu er det lukket. Super! Vi kan defende os selv igen nu. Og Marco, han tager den bare der. Marco, han er jo ekstremt god. Hvad sker der? Okay. Den rører mod Gud her. Det var du Gud, eller hvad hedder det? Der, okay, vi nåede at redde den. Jeg troede lige, vi kunne nå at redde den, fordi der kom det der. Han stoppede bolden i luften. Der var en, der stoppede bolden i luften. Oh my god, det kunne virkelig have gået galt. Men det gjorde det heldigvis ikke. Så nu skal vi bare ud og have en masse kills, imens det her game det var.
Oh, han skyndte sig da godt nok væk. Hold da helt op. Lad os bare lige komme væk også her. Sådan der. Jeg overvejer faktisk at skaffe den der, der hedder Shadow Step. Som altså også er en af de der fede ting, man kan købe. Man kan jo stå FK herinde i løbet af en nat. Og så får man sindssygt mange coins faktisk. Især hvis man har premium. Okay, nu er der en ven her. Ja, kom så. Okay, jeg tager godt tænde en ven mod. Åh, never mind. Hun gad ikke tænde en ven med mig. Det er også fint nok. Det er fint nok, ikke? Nu skal vi lige sørge for at være gode her. Vi skal i hvert fald vinde et game minimum i den her video her. Det tænker jeg. Vi fik et kill der. Lækkert. Okay, det var også ret hurtigt, den bold. Kan vi lige gøre sådan her. Bum. Skud den lige modsatte vej. Så forventer de ikke. Hvad? Hvordan fik jeg det kill? Det havde jeg virkelig ikke regnet med. Der, vi skød den modsatte vej. Så ved de ikke, hvor den ryger hen, nemlig. Bum. Mod dig. Mod dig igen. Der igen. Igen. Ej, det er løgn. Der. Okay, vi fik den igen. Kom så. Nu skal vi simpelthen ikke tabe det her. Vi skal ikke tabe den. Ikke når det er sådan, der lige er gået. Kom så. Ja, tak. Vi fik i hvert fald en af de svære ud. Så nu er der nogle andre tilbage. Jeg ved ikke, hvor gode de er. Det kan godt være, at de også er mega, mega gode til spillet. Det håber jeg ikke, de er. Jeg håber virkelig, at jeg har en chance den her gang. Jeg vil gerne vinde. Jeg vil virkelig, virkelig gerne vinde, faktisk. Nu spiller vi bare rundt i ring, ikke? Bare rundt i ring. Det er fint nok. Okay. Fint nok. Der. There we go. Du kan få den der. Og du kan få den der. Åh, nej. Kom nu. Kom nu. Nej, det er løgn. Nej! Hvad? Hvad er det der? Hvad er det der? What? Den er meget fart, jo. Okay, fint nok. Lad os skynde os lige at åbne en normal crate. Folk er altså sindssygt gode til spillet. Hvad sker der for, at folk er blevet så gode? Altså, seriøst, jeg har været inaktiv i sådan 2 dage. Okay, det passer ikke. Måske 4 dage. Men det er lige meget. Altså, 4 dage, det er ikke lang tid ikke at spille spillet. Hvis spillet nu lige kunne være sød mod mig, og bare lige give mig et enkelt godt svær, så vil jeg være uendelig meget glad for det her spil. Ej, det er løgn. Får vi en køkkenkniv? Altså, hvad skal man bruge en køkkenkniv til inde i et spil? Altså. Og det skal lige passe, når jeg så endelig får en legendary, så får jeg den der Sodo, som jeg har i forvejen. Og det vil virkelig være nederen, faktisk. Nej, jeg vil gerne have det der svær. Det der svær, synes, det er et af mine yndlingssvær. Jeg synes, det ser her sejt ud. Det skal lige sige, der er faktisk mange af jer, der allerede har købt inde på Roblox-gruppen. Og det betyder også, at jeg lige hurtigt kan pay out mig selv. Det kan I så ikke lige se, men det er fint nok. There we go. Jeg payer lige mig selv en lille smule Robux. Fordi at jeg kan nemlig skaffe mig selv 200 Robux cirka, som vi kan bruge på nogle crates, som kommer til at give mega, mega godt. Lad os lige prøve at se. Fordi nu kan vi jo købe. Okay, vi køber lige en normal crate til at starte med. Vi skal lige være sikre på, at vi ikke vinder noget godt her. Fordi at, hvis vi gjorde det, så ville der super spille penge at bruge det andet. Men okay, fint nok. Vi køber nogle premium crates. Jeg er simpelthen nødt til at få nogle seje weapon skins. Det kan også være, at vi skulle prøve at købe en premium crate. Bare en af dem herover. Det tror jeg måske, vi gør. Kan vi lige få en legendary, please? Ej, vi får ikke en plunger på det der. Det er seriøst det mest nederen i verden. Vi køber en explosion crate, hvor det er en premium. Det tror jeg, det er okay at gøre. Det gør vi med en. Og uanset hvad vi får her, så skal vi bruge... Oh my god. Det er løgn. Okay. Det her, det spilder penge. Det spilder penge, folkens. I skal aldrig nogensinde gøre det her derhjemme. Hvis I sidder derhjemme og tænker... Åh, shit, I sad og købte mega fede skins og sådan noget for Robux. Så det gør jeg også lige. Nej, det gør I godt nok ikke. Det er det dummeste, man overhovedet kan gøre. Det er dårligste anbefaling herfra. Aldrig nogensinde gør det. Det er en dum idé. Dum idé. Og man skal ikke bruge al sin Robux på det. Det er mange penge. Jeg gør det kun for at vise, hvordan I ikke skal gøre, ikke? Eller noget. Åh, oh, nej. Det er så dumt der. Det er så dumt. Okay, der var en, der døde der. Det er fint. Den rører ikke mod mig. Den rører heller ikke mod mig. Heller ikke mod mig. Oh my god, okay, det tør jeg så ikke helt der. Hvad? Jeg kunne ikke trykke! Nej! Nå, det er fordi, der er en ny opdatering. Oh my god, der kommer en ny opdatering, mens vi sidder inde i spillet. Hvad er chancen lige for, at det sker? Den er meget lille, tror jeg. Men okay, Bladeball, vi er tilbage. Hvad er den nye opdatering? Cyberpack? Vent, den er der kun i 17 minutter. Eller 15 minutter. Hvad koster den? Og der er en face bypass ability. Og hvis den kun er der i et kvarter... Nej, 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 okay, jeg er nødt til at købe Robux. Jeg køber Robux. Faktisk, der er no way. Jeg skal have den der seje ting. Jeg skal have den der mega seje ting. No way. Ikke kvarter tilbage af cyberpacken. Nej, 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 den skal jeg have jo. Den er jeg nødt til at eje. Okay, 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 okay. Jeg køber Robux. Jeg køber Robux. Det kan ikke gå hurtigt nok, det her. Og så kom så, kom så, kom så, kom så. Så der, og så trykker vi der, og der, og der. Er vi klar? Nu skal jeg lige huske mit password. Hvad er chancen også lige for, at det kommer ud nu? Seriøst? Har vi råd nu? Nej! Robuxen er ikke gået ind endnu! Jeg har købt den! Jeg har lige købt den! Kom så! Lad mig nu gå ind. Lad mig nu gå ind. Lad min Robux gå ind. Lad Robuxen gå ind. Er de gået ind nu? Please! Ja, ja! Let's go! Vi køber den. Vi køber den. Goddammit, hvor er det vildt det her. Okay, vi får en face bypass ability. Hvad den gør? Jeg har ingen idé, men nu har vi den. Vi ejer simpelthen den nye ability. Det er det her sejt.
Og vi fik også et svær med, hvis sådan mega sej en. Var det den her? Det var det i hvert fald. Cybertorn. Eller foran. Og så er der Matrix Blast, som er cyber. What? Hun er set, det her svær. Okay, det er her sej. Jeg ved ikke, om den her pack, den er ny, eller hvad det er. Men den var der da ikke lige før, var den det? Nej, der står. Okay, Cyber Scythe. Okay, den kan ikke købes så længe i. Eller den kan købes lidt længere tid. Jeg ved ikke lige, hvorfor den her var sig selv. Men det er fint nok. Vi har købt det her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige købte Robux, men det gjorde dem. Det er simpelthen, det er sejt. Det er sejt at have de her seje ting. Det dumme med det her spil, det er, at man kan ikke bruge tingene til noget. Altså, bogstaveligt talt, det er så spild af penge. nej. Ej, hvorfor står der nu, at der er 37 minutter? Det burde der ikke være. Er det fordi, man får dem undervejs? Har jeg fået et spil? Nej, overhovedet ikke. What? Prøv lige at se det her. Hvad? Er det det, de gør? Så jeg lige, hvor hurtigt jeg var. Okay, jeg ved godt, den loader mega, mega langsomt. Men prøv lige at overveje, hvor sindssygt det der cyberface ability er. Det der var jo herresejt. Det kan man jo godt bruge i finalen og sådan noget. Men det skal nok virkelig bruges til nogle af de svære til. Vi må lige prøve at udnytte det godt. Sådan at vi kommer senere hen i spillet, ikke? Altså, vi skal lige vinde det her spil. Det tænker jeg. Hvis vi lige kan få lov. Det håber jeg, at vi kan. Fordi det her, det er nummer 2 spil i hele den her bane her. Det kunne være ret lækkert at vinde. Vi gemmer bare lige på vores ability. Lad os se. Der er en, der blev taget ud der. Super duper. Det er perfekt. Den kommer efter mig. Det er fint. Der, vi tager den. Det er så fint. Der, vi tager dig. Kom så her. Vil du skyde efter mig igen? Nej, faktisk ikke. Vi fik hende. Eller ham. Jeg ved ikke, om det var en dreng eller en pige. Det er lige meget. Bum. Og der we go. Vi fik et kill mere. Ja, tak. Ja, tak, ja, tak, ja, tak. Okay, kan vi få flere kills? Lige hurtigt. Lige tage en der. Roblox Simone. Eller Roblox Simone og Ida. Er det 2 personer, der har kampen? What, hvor cool. Okay, lad os se. Kan vi få et kill mere her, måske? Hvis jeg er heldig. Hvis jeg er meget heldig. Hvad? Okay, man teleporterer tilbage igen efter. Så man kan komme sindssygt langt væk, og så ryger man tilbage igen. Okay, det er ret sejt alligevel, ikke? Det er ret sejt alligevel. Jeg tror, det skal man altså lige lære at udnytte. Jeg tror, det kommer til at være ret OP. Kan man opgradere det der? Det kan man godt for $1. Det er jo meget billigt. Hold da op. Hvorfor koster det så lidt? Nu spiller vi lige gode her, ikke? Nu skal vi lige være rigtig gode til spillet den her gang. Nu skal der ikke være nogen fejl. Nu fejler jeg simpelthen ikke. Det gør jeg ikke. Hvem er der får den der? Det er Lavish. Okay. Lavish, du får her bolden. Det er fint. Det er fint. Det er fint. Nu spiller vi strategisk. Vi spiller lige strategisk her. Oh my god. Jeg kan slet ikke tale i dag. Der. Første kill. Hanny Lurry. Jeg er ikke sikker på, hvordan man udtaler det. Men jeg fik et kill. Okay. Der er max gang i den her. Hvad sker lige? Okay. De kører bare fra mig tilbage. Færre. Færre, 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 færre. Okay. Hvem er det derovre? Det er Roblox, Simone og Ida. Kom så. Har vi den her? Det har vi. Marco, kom så du. Marco, nej. Det er ærgerligt, det der. Jeg troede, Marco ville have den. Det var ærgerligt. Marco, du har den næste gang. Jeg tror på dig. Der er en eller anden, der står og danser. Jeg vil også stå og danse så. Bum, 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 bum. Vi står bare og danser heroppe. Har bare lige den vildeste dans. Holder bare en fest. Midt game. Okay, der er stadig ham derovre tilbage. Nu skal det være med at gå efter mig, ikke? Men det gør de 100%. De vinder sig lige pludselig mod mig. Ja, jeg vidste. Ej, det er løgn, ham den anden har gjort så usynlig. Så er det bare mig og ham her mod hinanden lige for nu. Nej, og så kan den ikke blokke. Nej, jeg kommer til at blokke for tidligt, altså. Okay, lad os lige det til en normal crate. Kan vi lige vinde noget godt? Vinde noget godt, Shadis. Et eller andet godt. En battle axe. Oh my god, den har jeg forvejen. Okay, vi er i gang med endnu et game. Kom så. Shadis, nu skal vi lige tage sammen her, ikke? Nu skal vi lige tage sammen. Okay, så vi løber over til dem her. Vi passer lige på. Så fint. Der er en eller anden person, der er åbenbart er virkelig god. There we go. Kom så. Ja, tak. Der er en anden, der dør. Ah, det ikke er mig, der dør, så er det fint. Okay. Rører lige mod Marco der. Okay, han døde ikke på det. Nederen. Vi skal bare have nogle kills her. Vi er nødt til bare at få nogle kills. Yes. Der. Og så skal vi have bolden der. Skyder mod dig. Nej, hvor er det nederen det der? Jeg prøvede lige at bruge min ability til at virkelig bare snude. Nederen. Der er en, der har skrevet koder i chatten. Der er 500k. Giver det noget? Skal det være med stor k? Jeg ved ikke, om det er en... Jo, det var det. Okay. Så er der 24. Det er åbenbart en kode. Ja. Jeg ved ikke, hvad den gav. Så er der 10k follower. Og så et sæt. Der. Okay. Jeg ved ikke, hvad det gjorde. Men det der her sejt, det der. Mega cool.
Og nej, lad mig skrive, hej YouTube, jeg elsker jer så meget. Altså, jeg ved faktisk ikke, om jeg kan finde ud af det her ability at vinde med det. Men det er da ret sejt at have. Altså, det er limited ability, tror jeg. Og hvis det kun er der i 15 minutter, så er det jo i hvert fald ret rare. Lad os se. Okay, der er en, der skyder til den der. Det er fint. Yes, der er en, der skyder til mig der. Jeg fik et kill på Kayla. Okay. Det er godt, vi lige fik hende. Og hvad sker der så her? Kan vi få kill mere? Please. Oh, der er en, der dør der. Perfekt. Og ikke nogen endnu. Bare skud mod mig. Bare skud mod mig. Det er fint nok. Så længe den går så langsomt der, så er det fint. Ej, jeg stiller mig lige lidt væk. Bare lige for et sikkerheds skyld, ikke? Hvis jeg vinder det her game, så er det super. Fik et kill. Kong Ananas, du er færdig. Go, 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 go. Okay, den går mod en der. Det er fint. Så godt. Ja, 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 ja. Okay. Den rører bare frem og tilbage. Yes, det er fint. Åh, men der er flere tilbage. Der var også en derude. Hvad? Jeg har slet ikke set den person. Åh, nej, nu er det en standoff. Hvor er vi tager den. Vi tager den. Jeg håber, at hun ikke er så god igen. Please. Ikke være så god igen. Ja, jeg fik killet! Hvad sker der? Okay, det der var det sejste, jeg nogensinde har gjort. What? Jeg fløj bare rundt på banen, jo. Hvad? Oh my god. Men det vil jeg slutte videoen af her, mens det er, vi er på toppen. Hvis I er under videoen, så kan du smide et kæmpe like og subscribe til kanalen. Og tryk på den her video, der er på skærmen lige her. I vil ikke fortryde det. Og så ses vi bare i næste video, alle sammen. Hej!